Hej. Vi er ude og lave en voxpop om, hvorfor folk de ryger, specielt unge. Så kom med. Og ryger I? Nej. Hvorfor ikke? Fordi det er usundt. Ja, det er ikke særlig rart heller. Og ryger I? Ja. Okay. Unge ryger 15% mere end sidste år. Hvad synes I om det? Det er da en skræmmende tendens. Det er lidt for roligt, det er. Ja. Jeg tror, jeg startede med at ryge, fordi jeg synes, det var sejt. Så det er selvfølgelig tankevækkende, at der er flere, der begynder at ryge igen. Især i dag, hvor vi ved, at det er meget farligt. Hvad synes I om folk, der ryger? Altså, det synes jeg egentlig, det er deres eget valg. Ja. Ja. Mm-hmm. I 2030 har regeringen tænkt sig, at der er 0 rygere her i Danmark. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Måske ikke 0, men altså, man kan godt få det ned. Men man skal starte med at sætte prisen på cigaretter op. Man skal måske sige 100 kroner pakken, hvis man ønsker at regulere folks adfærd på den måde. Så jeg tror godt, det kan lade sig gøre, og jeg tror også, det kan være noget positivt i at sætte prisen op, måske fordoble den eller sådan noget. For der er flere unge, der ikke begynder i hvert fald. Unge her nu til dags ryger 15% mere end sidste år. Hvad synes du om det? Det er jo ikke så godt, det går op af, men det er jo noget, unge gerne vil prøve af, når de bliver gamle nok til det.